Så er det jo første søndag i advent. Fejrer I noget første søndag i advent? Nogle gange gør vi, andre gange gør vi ikke. Ja. Men efter Bamse blev syg, så hvis vi endelig gør det, så er det ikke med hele familien. Så må vi vælge nogen på hver søndag i advent, så det ikke bliver for meget. I fordeler det lidt. Ja, I fordeler lidt. Ja. Er det også rart for dig? Det er rigtigt. Ikke er så, ja, så der ikke er alt for mange mennesker rundt omkring en. Jeg er bedre forholde dig til det, når der er nogle få stykker. Ja, det er rigtigt. Ja. Det der med større forsamling, det egner mig ikke mere til. Det er der det værste. Mm. Ja. Og især når det er 4-5 mennesker, der snakker i munden på hinanden, så krokser hjernen. Så kan den ikke rigtig være med. Men jeg er altid god til at trække mig. Du går i køkkenet? Ja. Jeg går i køkkenet og rydder op derude. Ja, ja. Men det er jo heller ikke så tosset. Jeg laver ikke i det stykke tid. Og det kan man også måske sige til familien, at det er rart, hvis der er et rum eller et sted, du kan trække dig ind gå ind eller og lige få det ro. Jeg går ud i køkkenet og rydde lidt op eller sådan noget. Præcis. Bare lave et eller andet fornuftigt. Ja. Så man ikke sidder og står og hører story. Det er godt med fest og hygge, men det er også godt at have pauser. Ja. Hvordan holder I så juleaften? Sidste år holdt vi det hos min datter. Jeg har en lille soveværelseslejlighed. Og 9 mennesker og en hund. Sådan for om eftermiddagen, og så tænkte jeg, så er Bamse gået ned med flade, inden vi når til, at vi skal spise. Så fandt vi ud af, at Eddie hund hedder hunden. Han var også meget forvirrende, at vi er så mange mennesker på sådan en lille plads. Så kunne Bamse blive hjemme i vores lejlighed og passe Eddie. Og så kunne jeg hente dem, når der var mad. Ja. Så var der lidt. Hvad synes du om det så? Det er en god idé. Ja. Meget godt idé. Det var hyggeligt nok at være sammen med hunden og Eddie og hygge. Og så havde vi lavet alt klar, og der var også, at hvem sidder hvor og hvorfor, for det handler også om, hvor Bamse sidder. Så der ikke hele tiden er trafik rundt om ham. Så der var ro på, da du kom. Ja. Ja, så du synes ikke, at du sådan blev skubbet til side af det? Nej. Jeg havde Eddie jo at kigge på. Ja. Så løsningen er jo nogle gange, at man laver det lidt anderledes, end man plejer, men at det stadigvæk kan blive hyggeligt og rart. Det er faktisk det vigtigste. Ja. Så alle er med på det også. Det er bedre for en god stund, og så lade være med at synes, man skal det hele, og man skal det samme, som man plejer. Ja, det skal man ikke. Nej. Det gør vi ikke med. Hvad er jeres råd til andre i samme situation? Det er jo, der er ikke to mennesker, der er ens, og man er jo forskellige i sin sygdom, så man må prøve sig frem. Man lærer jo undervejs. Ja, det er jo det. Ja, og nogle gange på en hårde måde. I har gjort mange overvejelser, og det er også gennem erfaringer, I har gjort, hvordan det fungerer allerbedst. At sørge for, at du får hvilet inden. Ja, det, At alle i selskabet ved, hvilke hensyn, der er vigtige at tage. Ja. Og at du netop måske ikke skal være med i så mange timer, men man sørger for, at det er lidt færre timer, man er sammen og hygger sig. Ja. Og så også, at det ikke er for mange mennesker. Det er rigtigt. Ja. Og at du har et sted, du kan gå hen. Så når man tager alle de der hensyn, så bliver det alligevel en hyggelig og rar jul meget også for dig. Meget hyggelig. Ja. Og i virkeligheden er det jo få hensyn, der kan gøre en stor forskel. Ja, det er nemlig det. Ja. Og det er også en god idé, som I siger, at man har en plan, men man har også en plan B. Det kan være, at verden er lidt anderledes den dag. Ja, det er så skal man også have en god plan, som også kan blive hyggelig og rar. Ja, det kan det sagtens. Ja.